Hej alle sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave den her mini-vlog, hvor jeg bare hurtigt fortæller omkring, hvad jeg laver, og viser jer nogle spændende ting, som måske kunne være interessant for jer. Lige nu så er jeg i gang med at se den her anime, som hedder Nausicaa, som man kan se her. Og den her film, og den her anime-film her, den er god, og den er på dansk tale, og den bliver vist lige nu på Ramazan. Det kan godt være, der kommer en eller anden form for genudsendelse. Hvis der gør det, så kommer der lige en kommentaren nede i beskrivelsen, eller sådan noget i den stil, så kan I måske se den der. Så ja, det er lige det, jeg laver, og så vil jeg også lave en anmeldelse af en anden animefilm, som hedder Laputa, og den bliver snart uploadet, så jeg håber, at I vil se med på min mini-vlogs, og hvis I synes, det er en dårlig dag, så bare lige sig til. Så skal jeg nok lade være med at lave dem, så ja. Peace!